Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag har jeg fået en energidrik af Sigurd, og den er svensk. Det er Monster Hydra med trukket fonder. Tror du, du sagde skide, så lad os få smagt den. Sigurd siger, den er god, så lad os smage den. Ja, det er god. Mm. Jeg smager en god iste. Den er god. Det er ikke min favorit, men jeg vil ikke give den 6 monster. Jeg vil give den i hvert fald nogle 5 stjerner. Den er god, den er god. Tak for at du så med på denne video. Husk at subscribe. Se med i næste video.